Så er vi ankommet her på Læsø, og nu vil vi gå ind og snakke med genbrugsbutikken, og så vi kan få et interview fra nogle af de ældre damer. Jeg tror i hvert fald, det er damer, der er omkring Læsø. Så det vil vi gøre nu. Skal vi her? Godt fast. Så er vi de andre to, de går over til præsten og kirken, eller over ved kirken, for at snakke med ham. Og vi skal ned mod støderiet og ned og snakke omkring noget historie. Og se, hvordan det foregår. Så det vi er på vej til nu, der skal vi lige gå lidt en par kilometer. Det er ingen problem. Det lyder som et eller andet fundet op i røven. Som jeg var ved at fortælle.